film op i YouTube med min lille søde hundevalp Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Så er det bare med om at komme i gang med at få det gjort. Lige med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I også det. Ja. Ja. Synes det er dejligt at blive nusset af de vilde venner.